Velkommen til Matematik B-eksamens podcasten. I dag skal vi gennemgå de første 3 eksamensspørgsmål. Tanken er, at du både lærer stoffet og samtidig hører, hvordan en mundtlig eksamen kan lyde. Det lyder godt, og så får jeg både teorien og en idé om, hvordan jeg kan formulere mig til eksamen. Lad os begynde med den rette linje. Hvordan beskriver man en ret linje matematisk? Den mest almindelige forskrift er y lig a gange x plus b, hvor a er hældningskoefficienten og b er skæringen med y-aksen. Hvad fortæller hældningskoefficienten? Den fortæller, hvor meget y ændrer sig, når x stiger med 1. Hvis a er positiv, stiger grafen. Hvis a er negativ, falder grafen. Jo større tallet er i absolut værdi, jo stejlere bliver linjen. Kan du give et eksempel? Ja, hvis vi har linjen y lig 2x plus 3, så betyder det, at når x stiger med 1, stiger y med 2. Grafen skærer y-aksen i punktet 0,3. Hvad sker der, hvis b ændres? Så flyttes hele linjen op eller ned, men hældningen ændres ikke. Nu skal vi tale om afstanden fra et punkt til en linje. Hvis linjen skrives som a gange x plus b gange y plus c lig 0, og punktet er x0, y0, så er afstanden d lig den absolute værdi af a gange x0 plus b gange y0 plus c, divideret med kvadratroden af a i anden plus b i anden. Hvorfor bruger man absolut værdi? Fordi en afstand aldrig kan være negativ. Så formlen giver simpelthen den korteste afstand fra punktet til linjen? Ja, den korteste afstand er altid den vinkelrette afstand. Hvornår er 2 linjer parallelle? Når de har samme hældningskoefficient. Kan 2 linjer have samme b-værdi uden at være parallelle? Ja, så skærer de blot begge y-aksen samme sted. Nu går vi videre til ortogonale linjer. Hvad betyder ortogonal? At linjerne står vinkelret på hinanden og danner en vinkel på 90 grader. Hvordan kan man afgøre det ud fra hældningskoefficienterne? Hvis linjerne har hældningerne A1 og A2, så gælder, at A1 gange A2 er lig minus 1. Kan du give et eksempel? Hvis den ene linje har hældningen 2, så skal den anden have hældningen minus en halv. For 2 gange minus en halv er lig minus 1. Hvorfor virker det? Fordi hældningen på den ene linje er den negative reciprokke af den anden. Hvad betyder reciprok? At man vender brøken om. For eksempel er den reciprokke værdi af 2 lig med en halv. Hvis en linje har hældning 4, hvilken hældning har en ortogonal linje? Minus en fjerdedel. Hvordan kan man kontrollere det? Man ganger dem sammen. 4 gange minus en fjerdedel er lig minus 1. Nu kommer vi til differentialregning. Hvad beskriver den afledede funktion? Den beskriver funktionens væksthastighed. Den fortæller, hvor hurtigt funktionen ændrer sig. Lad os bevise den afledede af f af x lig x i anden ved hjælp af tretrinsreglen. Trin 1. Vi opstiller differenskvotienten. F mærke i x lig f i x plus h minus f i x divideret med h. Trin 2. Vi indsætter funktionen x plus h i anden minus x i anden divideret med h. Vi udvider parentesen og får x i anden plus 2xh plus h i anden minus x i anden divideret med h. X i anden går ud med x i anden, og vi får 2xh plus h i anden divideret med h. Trin 3. Vi forkorter med h og får 2x plus h. Når h går mod 0, får vi, at f mærke i x er lig 2x. Hvordan bruger man differentialregning til at finde maksimum eller minimum? Man finder den afledede funktion og sætter den lig 0. Lad os tage et eksempel. F af x lig x i anden minus 4x plus 3. Den afledede bliver f mærke i x lig 2x minus 4. Vi løser 2x minus 4 lig 0 og får x lig 2. Derfor ligger ekstremum ved x lig 2. Hvordan ved man, om det er maksimum eller minimum? Man undersøger fortegnet på den afledede før og efter punktet. Hvis funktionen går fra faldende til voksende, har vi et minimum. Hvis den går fra voksende til faldende, har vi et maksimum. Betyder f-mærke af x lig 0 altid ekstremum? Nej, det betyder kun, at punktet er et muligt ekstremum. Man skal undersøge funktionen nærmere. Hvad fortæller en negativ afledet? At funktionen er aftagende. Hvad fortæller en positiv afledet? At funktionen er voksende. I dag har vi gennemgået den rette linje,
afstand mellem punkt og linje, ortogonale linjer, differentialregning, tretrinsreglen og ekstremum. Det giver et godt overblik over de første eksamensspørgsmål og de typiske spørgsmål, man kan møde til den mundtlige eksamen. Velkommen tilbage. I dette afsnit gennemgår vi spørgsmål 4, 5 og 6. Her kommer vi til at arbejde med tangenter, produktreglen, monotoniforhold og den afledede funktion. Det er nogle af de emner, der hænger meget tæt sammen i differentialregning. Lad os begynde med tangentens ligning. Hvad er en tangent? En tangent er en ret linje, som rører grafen i et punkt og har samme hældning som grafen i netop det punkt. Hvordan finder man tangentens hældning? Man bruger den afledede funktion. Hvis punktet har x-koordinaten x0, så er hældningen f-mærke af x0. Hvad er formlen for tangentens ligning? Y lig f-mærke af x0 gange parentes x minus x0 slutparentes plus f x0. Lad os bruge funktionen f af x lig x i anden og punktet x lig 2. Først finder vi den afledede. F-mærke af x lig 2x. Vi indsætter x lig 2 og får f-mærke af 2 lig 4. Hældningen er altså 4. Dernæst finder vi punktet på grafen. F af 2 lig 4, så punktet er 2,4. Vi indsætter i tangentformlen y lig 4 gange parentes x minus 2 slutparentes plus 4, hvilket giver y lig 4x minus 4. Hvad er forskellen på en tangent og en sekant? En tangent rører grafen i et punkt. En sekant skærer grafen i 2 punkter. Den afledet bliver f af x lig 2x. Hvis vi ser på punktet x lig 3, er f-mærke af 3 lig 6. Det betyder, at tangenten har hældningen 6. Hvordan kan man forklare væksthastighed i virkeligheden? Hvis funktionen beskriver en bils position, så beskriver den afledede bilens hastighed. Den fortæller altså, hvor hurtigt noget ændrer sig. Hvordan hænger tangentens hældning og den afledede sammen? De er faktisk det samme. Den afledede i et punkt er tangentens hældning i punktet. Hvordan finder man hældningen mellem to punkter? Man bruger topunktsformlen. Hvis punkterne er x1, y1 og x2, y2, så er hældningen a lig y2 minus y1 divideret med x2 minus x1. Hældning betyder ændring i y divideret med ændring i x. Kan man bruge topunktsformlen på alle funktioner? Nej, den giver hældningen mellem 2 punkter. For krumme grafer giver den hældningen på en sekant. For at få tangentens hældning skal punkterne nærme sig hinanden, og så kommer differentialregningen ind i billedet. I dette afsnit har vi gennemgået tangentens ligning, monotoniforhold, produktreglen, differentialkvotienten til x i tredje, den afledede funktion, væksthastighed og topunktsformlen. Og vi har samtidig fået flere af de spørgsmål, som censor ofte stiller til eksamen.